Hej og velkommen Kom nu. til den her video. I dag skal vi spise noget. Og det er sådan noget her. Lort. Ja, du skal lige vise chili hot. Chili hot. Ja, det kan jeg sgu ikke. Jeg er godt. Nå, vi tager bare en ske for Hold nu kæft, mand. Vi går i gang, og vi skal have sådan noget fucking chili på vores. Vi skal ikke have en helt ske for. Her. Vi skal ikke have så meget der. Jo, vi skal. Det skal jeg ikke. Det er meningen. Jeg skal have sådan her. Ja, det skal jeg også. Det skal jeg også. Hvis du spiser det der, jeg sådan. I skal sgu da have mere. Jeg har det helt ud. Jeg gør sådan her. Ellers er det ikke nogen udfordring, hvis I ikke tager så meget på. Jo. Det der, det er overdrevet meget, Miko. Så det der, det er fint. Det er allerede. Hvad fanden laver du, Miko? Det er mig bagefter, mand. Jeg har bare ventet i en evighed, Mads. Fik op i næsen. Føj og lort. Fuck min næse. Pas på den her. Og man skal spise og sluge det. Sluge det vil jeg nok gjorde. Og taberen, der Stikker i næsen. Nej, man skal se, hvad man kan have det i længst tid ind i munden. Jeg spiller det ud. Det kommer ikke. Og taberen skal ikke noget. Er I klar? Nej, ja. Overdrevet meget det her. Nå, men det er et lille slik. Jeg kommer til at dø. Det er godt. Er det her fint nok? Ej, okay. Hvis det er alt. Hey, når vi... Heller, prøv her. Det er kroppen med hot. Spis det. Nej, jeg slikkede Vi må ikke ret hurtigt. 3. Nej, Jeppe skal lige have. Kom nu hurtigt. Jeg gider sgu ikke at sende ham. Okay, klar? 3, 2, 1. Fuck i stjern. Jeg skulle ikke tage det ud. Jeg kunne ikke. Sluk du det? Det er for en blod. Ikke meget krydderier, og ikke meget kommer ikke godt. Jeg har knæsigt, der har det inde i munden. Nej. Jeg har godt op i næsen. Lukas var den første, der spyttede ud, mand. Ikke engang stærkt, det er bare fucking klamt. Lukas, du har det her på. Ja, I skal bare vente om et minut, så begynder det at påvirke munden og halsen. Jeg kan godt mærke det. Gør det allerede. Jeg skal fandme ind og have noget koldt mælk. Nej, Miko. Det er stærkt, det hedder. Nej, det Skal vi ikke bare slutte af her? Nej. Oliebål. Altså, drenge ikke for noget, men jeg tykkede det. Skal man tygge det? Jeg tykkede det. Ja. Den er god med dig. Skal jeg gøre det igen? Skal jeg gøre det igen? Er det Det det, der du vil have? hænger en æderkop på din fod. Ja. Skal vi ikke bare slutte af her? Jo, hej. Jeg kan subscribe. Håber I alt det der, like og alt det der. Og følg mig på Instagram. Og Miko han rækker fuck, som jeg lige. Hvor lang tid har videoen varet? 3 minutter. Nej, 4 4 minutter. minutter. Wow. Så vi vil slutte af nu. Ja, det går fucking under min næse. Lad nu være, Lukas. Din spasser. Jeg skal bare lige strække hele den her bare. Nu gider jeg ikke filme her nu. La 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 la. Farvel everybody in the world. Hej hej. For du klar. Hej hej.